Jamen nu er klokken vist blevet 8, og jeg vil gerne sige hjertelig velkommen til det her foredrag, som har titlen Power Kvinde i overgang. Sådan finder du naturligt balancen igen. Som I nok ved, så hedder jeg Inger Forbes, og jeg vil gerne starte med at sige mange tak for jeres interesse for det her foredrag, og jeg beklager meget, at jeg måtte aflyse i sidste uge. Men jeg glæder mig rigtig meget til at give jer en masse ny viden og inspiration om hormoner, og specielt hvordan I kan genskabe balancen i jeres krop, hvis den er kommet ud af balance, sådan at I kan få mere velvære og energi i hverdagen. Og selvom overgangsalderen er centralt for mit arbejde, så handler det i aften også rigtig meget om stress og stofskiftet, fordi alle hormonerne spiller meget tæt sammen. Og hvis det ene, kan man sige, hormonsystem er kommet ud af balance, så påvirker det meget det andet, eller de andre. Der hører en lille bonus med til det her foredrag, fordi efter foredraget, så har du mulighed for at få en gratis afklarende hormonkonsultation hos mig. Og det vil komme til at foregå enten via Skype eller via telefonen, medmindre du altså lige bor rundt om hjørnet, for så mødes vi bare. Og blandt jer, der vælger at indsende en ansøgning, der vælger jeg cirka 10 ud, som får den her gratis konsultation. Og hvis du skulle have lyst til at høre foredraget igen, eller måske høre det i sin fulde længde, hvis du af en eller anden grund hopper af undervejs, så har du også mulighed for det. Fordi efter foredraget, så sender jeg et link til jer, så I har mulighed for at høre det hele, eller dele af foredraget igen. Det bliver dog kun i en begrænset periode. Men før jeg går i gang med selve foredraget, så vil jeg godt lige bruge lidt tid på at fortælle om mig selv, så I forstår min baggrund og ved, hvorfor jeg lige netop har valgt at beskæftige mig med hormoner og overgangsalderen. Og jeg har en meget naturvidenskabelig baggrund, og er oprindeligt uddannet kemiingeniør fra 1987 fra DTU. Og så har jeg desuden en Ph.D. fra Landbohøjskolen, men i dag hedder det så Københavns Universitet Life. Men i den her sammenhæng er det nok min uddannelse som naturlæge, eller naturopat som det også hedder, som er mest relevant. Og det var en uddannelse jeg tog, mens vi boede i Australien, og det er en 3-årig uddannelse på fuld tid. I Australien er naturopater en fuldstændig integreret del af sundhedssystemet, og de arbejder meget sammen med de almindelige læger, og kan man sige, naturopater bliver meget brugt på den lange bane, mens de almindelige læger bliver brugt mere til akutte problemstillinger. Jeg forsøger at arbejde lidt på samme måde i Danmark, som man gør i Australien, og jeg vil meget gerne samarbejde med lægerne, og det gør jeg egentlig ofte, fordi tit så tager folk en eller anden form for medicin, og ønsker måske at trappe ud af medicinen, og det skal altid ske i et samarbejde med lægen, for at være forsvarligt. Så der vil der ofte være mulighed for i nogle sammenhænge at trappe ned fra medicinen, og også i nogle sammenhænge at erstatte det med naturmedicin, som jo har langt færre bivirkninger end den traditionelle medicin. Jeg har også en coachinguddannelse fra London, og jeg bruger hver dag coachingen. Og det gør jeg meget for at sikre, at al den fine teori bliver omsat til praksis, og at mine klienter får nogle realistiske handlingsplaner med hjem, som passer lige præcis ind i deres hverdag. Fordi for mig at se, der handler det om, at ting skal kunne føres ud i livet på en så nem måde som muligt, fordi ellers så bliver det ikke til noget.
hvis planer er for komplicerede og for sure, jamen, så gider vi simpelthen bare ikke at gøre det. Og det er coaching meget med til at sikre. Og før jeg åbnede min klinik her i Birkerød, så har jeg arbejdet mange år i den private industri og også i det offentlige. Jeg har blandt andet været med til at udvikle medicinsk udstyr hos Coloplast, kolostomiposer og compete-plastre. Jeg har arbejdet med opstart af nye virksomheder i noget, der hedder Center for Avanceret Teknologi ude i Roskilde. Og så har jeg været videnskonsulent i England, hvor jeg har hjulpet med at overføre viden fra universiteter til det private erhvervsliv. Og at jeg lige netop har valgt at fokusere på, hvordan man kan takle overgangsalderen på en naturlig måde, det skyldes rigtig meget min egen historie med en masse hormonelle problemer. Og for at være sådan lidt mere konkret, så startede det faktisk for alvor 2 uger efter vi var flyttet til Australien. Og det var i december måned. Og her fik jeg en ufrivillig abort. Jeg var cirka 3 måneder henne. Og det siger næsten sig selv, at når man får en ufrivillig abort, så bliver hormonerne for alvor bragt ud af balance. Fra at, kan man sige, har skulle opretholde en graviditet til lige pludselig at skulle komme tilbage til, kan man sige, normalen igen. Det er ikke noget, der sådan bare lige sker. Det der så også var i det for mig, det var, at vi var jo lige flyttet til Australien og havde på det tidspunkt et 2-årigt barn og skulle finde et sted at bo og så videre. Og det er i sig selv en spændende tid, men også en forholdsvis stressende tid, fordi hvordan får man lige det hele til at hænge sammen. Så jeg havde kluder i mine, kan du sige, kønshormoner, og jeg havde ret meget stress i kroppen. Og det betød så samtidig også, at mit stofskifte gik fuldstændig ud af balance. Og jeg har altid været sådan en forholdsvis lille nips, men det var jeg så ikke mere, fordi jeg tog meget på, og jeg kunne absolut ikke komme af med det lige meget, hvor lidt jeg spiste, og hvor meget motion jeg dyrkede. Så var jeg blevet en anelse buttet, mere end jeg i hvert fald synes, der var sjovt. Men jeg havde ligesom ikke rigtig tænkt i, at jeg kunne gøre noget ved det. Jeg tænkte, det må jo så bare gå over. Men jeg var så heldig, at jeg skulle klippes, som vi jo skal en gang imellem. Og i forbindelse med, at jeg var hos frisøren, så faldt jeg egentlig meget godt i snak. Og uden at jeg egentlig sådan delte hele min livshistorie med min søde frisør, som hed Emma, så fortalte jeg dog, at jeg lige var flyttet derned og synes, at der var lidt tumult i mit liv. Og så foreslog frisøren Emma, at jeg skulle tage hen og besøge hendes naturopat. Og på det tidspunkt havde jeg ikke nogen som helst idé om, hvad en naturopat var for noget. Men jeg bestilte en tid hos naturopaten, som hed Jenny, og der var 2 måneders ventetid. Så jeg måtte væbne mig med tålmodighed. Men jeg kan tydeligt huske, at jeg havde tid en onsdag middag. Og jeg tog hen til Jenny, og hun kiggede mig dybt i øjnene og lavede en IS-analyse og stillede mig en masse spørgsmål. Og efter en rum tid, så endte jeg med at gå derfra med forskellige kosttilskud, noget naturmedicin og nogle vitaminer osv. Og da jeg kom hjem igen, så var jeg lidt nysgerrig på, hvad det der naturopat egentlig var for noget. Så hvad gør man så? Så googler man det og prøver at finde ud af, hvad er det egentlig for noget. Jeg fandt ud af, at der lå en skole ikke så langt fra, hvor vi boede. Og dagen efter, det var så om torsdagen, der ringede jeg ned til skolen og forhørte mig. Og havde i mellemtiden fundet ud af, at det var en 3-årig uddannelse. Og spurgte, hvornår de tog nye elever ind. Og det
der var så startet et nyt hold, men det næste hold startede så først cirka et halvt år senere. Men jeg havde sådan en idé om, at vi skulle være dernede i 3 år, så jeg kunne ligesom ikke vente et halvt år med at starte, for så kunne jeg jo ikke nå at blive færdig, inden vi skulle hjem igen. Så jeg sagde, at jeg ville meget gerne, hvis det var mulighed for det, have lov til at starte tidligere. Og det fik jeg så lov til. Så dagen efter, det vil sige om fredagen, der startede jeg med at læse til naturopat. Og ja, det har jo så været sådan rimelig life-changing for mig. Jeg har simpelthen lært frygtelig meget nyt, og man kan sige, den behandling, jeg fik af Jenny dengang, den rettede op på mig, og jeg fik styr på både den ene og den anden type hormoner, og jeg kom tilbage til min almindelige gamle vægt, og fik energi, og fik det i det hele taget rigtig godt igen. Og jamen det har jo så gjort, at jeg i dag har mulighed for at hjælpe andre kvinder med at behandle deres hormonelle ubalancer på en naturlig måde. Og det jeg laver i dag, det er, at jeg holder foredrag om, hvordan man kan bruge kosten, livsstilen og naturmedicin, kosttilskud, til at behandle hormonelle problemer. Og jeg holder foredrag ligesom i aften. Jeg udvikler og sælger online kurser, og jeg ser private klienter i min lille klinik i Birkerød. Og alt sammen handler det om naturlig behandling. Ikke sådan, at jeg er decideret modstander af traditionel medicin og kan man sige, hormonbehandling i det system, men hvis der er en naturlig vej, man kan gå, så vil jeg altid advokere for det, fordi alt, hvad man kan gøre naturligt, er uden bivirkninger, og det er noget, man kan man sige, gøre på den lange bane, og egentlig bare styrke sit eget helbred. Og min vision, jamen det er at hjælpe mennesker til at træffe nogle sunde valg, og få noget mere livskvalitet, og få det bedre. Og jeg synes i dag, at jeg har verdens nok bedste job, og hjælper mennesker med at få det bedre på en så simpel og så effektiv måde, uden bivirkninger, som jeg overhovedet kan. Og jeg glæder mig rigtig meget til at dele lidt af min viden med jer i aften. Men lad os komme i gang med hormonsnakken. Fordi foredraget handler om, hvordan du kan skabe balance i dine hormoner, og dermed også i din krop, og i sidste ende i livet. Fordi det hænger alt sammen. Og der findes en frygtelig masse hormoner i kroppen, og i aften skal vi tale om kønshormoner, stresshormoner og stofskiftehormoner. Og det er fordi, lige præcis midt i livet her, omkring overgangsalderen, som jeg selv er midt i, der er kan man sige, de hormoner, der oftest kommer ud af balance og skaber mest ravage i vores liv. Men hvad er hormoner overhovedet for noget? Jamen det er nogle kemiske stoffer, som produceres forskellige steder i kroppen i nogle kirtler. Og I kender alle sammen mange af de her kirtler. For eksempel producerer æggestokkene vores kønshormoner. Overvejende så er der vores skjoldbruskkirtel, som producerer stofskiftehormoner. Bugspytkirtlen producerer insulin. Binyrerne producerer stresshormoner. Og så kan du sige, hvorfor har jeg så sat sådan et billede af en nøgle og et nøglehul her? Jamen det er fordi hormoner passer som i en lås til specielle steder i kroppen. For eksempel vil østrogen, som jo indtil overgangsalderen overvejende produceres af vores æggestokke, østrogen kan sætte sig på det, der hedder østrogenreceptorer, og når de så hugger sig på en receptor, der passer unikt til østrogen, så aktiverer de en eller anden funktion. Og østrogen
receptorer findes der blandt andet i livmoderen og i brysterne, og det er det, der kan man sige gør, at vi udvikler vores kvindelighed. Men der findes også østrogenreceptorer mange andre steder i kroppen, og det betyder, at østrogen kan påvirke mange andre funktioner i vores krop, end lige det, der har med vores forplantningsevner og kvindelighed at gøre. Der findes østrogenreceptorer i vores knogler, blandt andet, og i vores kredsløb. Så derfor, og også i vores nervesystem. Og alle de her hormoner, vi har i vores krop, de er med til at sikre, at vores krop er i balance. Og det er også det, der med et fint ord kaldes homeostasen. Kroppen er fuldstændig genial indrettet. Den er selv i stand til at regulere sin balance langt hen ad vejen, og dermed sikre, at vi forbliver sunde og raske og har det godt. Men hvis der er for få eller for mange hormoner i for lang tid, så ender vi med at blive syge. Og vi kan jo ende med, kan man sige, i sidste ende i værste fald at dø af det. Men det, der sker, når der så kommer ubalance i vores hormoner, det er mange forskellige ting. Og det kommer selvfølgelig an på, hvad det er for nogle hormoner, der lige præcis kommer i ubalance. Og jeg opfatter det meget som, igen, en af kroppens geniale måder at fungere på, fordi når vi begynder at opleve træthed, humørsvingninger, vi taber os, vi tager måske på, vi bliver i dårlig humør, vi sover dårligt, alle de her symptomer på, at hormonerne er i ubalance, det er jo i virkeligheden kroppen, der forsøger at fortælle os, at der er noget galt. Og først så får vi sådan nogle små hints, vi er måske bare træt en gang imellem, og vi sover dårligt en gang imellem, vi taber måske lidt hår og så videre, men senere så er det ikke kun små hints, så bliver vi faktisk rigtig syge. Så det er en rigtig god idé at lytte til kroppen og ligesom finde ud af, hvad er det, der sker i min krop. Der er jo en grund til, at vi får alle de her små hints. Men hvorfor sker det overhovedet? Hvorfor overhovedet det, at vores hormoner kommer i ubalance, når nu kroppen i bund og grund er så fantastisk god til at regulere sig selv? Jamen det er der rigtig mange grunde til. Og jeg har ligesom her delt den ind i 8 forskellige områder, som jeg vil fortælle lidt om en af gangen. Og tanker og adfærd. Jamen det er afgørende for, hvordan vores hormoner fungerer. Tanker og adfærd og hormoner kan man ikke skille ad. Og jeg bliver meget inspireret af en fyr, der hedder Arvind Larsen, som holder til i omkring Horsens Østbirk, tror jeg. Og det er et område, som man kan sige, der allerede er en masse dokumentation for videnskabeligt, at det faktisk hænger sådan sammen. I mange år der var der mange, der havde en ret klar fornemmelse og idé om, at der måtte være en sammenhæng. Men det er i dag dokumenteret, at der er den her sammenhæng. Og et rigtig godt eksempel er jo, at hvis man pludselig bliver nervøs over et eller andet, at det ret hurtigt kan sætte sig i maven. Man kan få mavepine, man kan lige pludselig få diarré, og det er alt sammen en reaktion, kroppens reaktion på et eller andet, der sker mentalt. Og sådan er det også, når vi snakker hormoner. Enhver oplevelse, tanke, det omsætter hjernen til forskellige hormoner. Og det betyder jo også, at vi via vores tanker og den måde, vi lever på, kan påvirke vores hormonbalance, både i den ene og den anden retning. Og jeg kommer meget mere ind på det, når vi kommer ind på de konkrete hormoner. Men for eksempel, når vi snakker skjoldbruskkirtlen, det bliver også kaldt handlingens kirtel. Og hvis vi ikke er gode til at handle på ting, som tager udgangspunkt i vores egne behov, så kommer der ubalance i skjoldbruskkirtlen. Mange
mennesker, kvinder, der får problemer med skjoldbruskkirtlen, de er ofte enormt gode til at hjælpe alle andre, men glemmer tit sig selv. Og hvis ikke man, kan man sige, tager vare på at handle på sin egen behov, så går det meget let galt med stofskiftet. Og jeg kan også mærke helt klart med mig selv i de perioder, hvor tingene glider for mig, og hvor jeg, kan man sige, får handlet, og hvor jeg får afsluttet de ting, som er vigtige, jamen så er det ligesom om min krop, den kører i et andet gear. Men hvis jeg mister motivationen til at handle, og skal presse mig til noget, som jeg egentlig overhovedet ikke bryder mig om, jamen så går min krop også i stå. Og det er lidt et udtryk for det samme. Og man kan også snakke om østrogen, fordi østrogen, det er, kan man sige, et omsorgshormon, fordi det er jo også et kvindeligt hormon, og vi som kvinder bliver meget forbundet med omsorg, også af den grund. Og hvis man ikke er god til at drage omsorg for sig selv og sine helt basale behov, jamen så vil det medvirke til en ubalance i østrogenproduktionen. Og det er jo fascinerende, at man faktisk kan gå ind via sine overbevisninger og tanker, og den måde, man så agerer i hverdagen, at man faktisk kan gå ind og påvirke vores hormonbalance. Så er der stress. Jamen, stress det gennemsyrer stort set alt, og det har næsten altid. Der er altid et element af stress, når vi snakker hormonelle ubalancer. Stress er jo en god ting, fordi hvis man ser på korttidsstress, det gør os jo i stand til at overleve. Det er meget det der fight and flight. Men det er langtidsstressen, som er så ødelæggende, og som har en enorm nedbrydende effekt på vores krop. Og langtidsstresshormonet, det hedder kortisol, og når kroppen producerer store mængder af det hormon, så vil der typisk ske det, at vores stofskifte først øges, og vi kører i meget højt gear. Men det er der simpelthen en grænse for, hvor længe vi kan holde til. Og hvis vi bare fortsætter med at kæmpe derudad og stresser derudad, så kan vi risikere, at vores skjoldbruskkirtel simpelthen brænder ud, og så ender vi med at have et lavt stofskifte. Og det hænger også lidt sammen med det, jeg snakkede før, med, altså hvis vi kan godt have travlt, og vi kan gøre en masse ting, men hvis det er noget, vi har lyst til, så er det jo positiv stress. Men hvis det er noget, hvor vi hele tiden skal hive os selv op med hårene og presse os selv derud, hvor det ikke er sjovt længere, så er det, at det går galt, og vi kan man sige, komme ud over kanten og gå ned med stress. Og når alt det her sker, så med kan man sige, stress og stofskiftet, så kommer vores kønshormoner også ud af balance. Det sker stort set altid, og det skal jeg også nok fortælle, hvorfor det gør. Fordi når vi kommer til overgangsalderen, så har æggestokkene jo ligesom udfyldt deres funktion i vores liv. De har sikret, at vi har kunne forplante os, og så ophører de over en årrække med at producere kønshormoner. Og det sker typisk fra vi er omkring 35, så begynder der at blive produceret mindre af kønshormonerne, og det fortsætter så indtil vi er omkring 60, hvor der kommer lidt mere ro på igen. Og det er jo æggestokkene, der i forbindelse med overgangsalderen holder op med at producere hormoner, østrogen og progesteron. Men der er andre steder i vores krop, der så, kan man sige, kan tage over. Og det er blandt andet vores binyrer og vores lever og vores fedtvæv. De vil stadig være aktive i produktionen af østrogen, hvis vi altså gør det muligt for de steder i kroppen. Og en af grundene til, at stress betyder så utrolig meget for os her i overgangsalderen, det er fordi stresshormonerne bliver produceret af vores binyrer. Men det er også vores binyrer, der ligesom skal tage over produktionen af østrogen, når æggestokkene holder op. Og hvis nu vores binyrer er fuldstændig optaget af at skulle producere en masse stresshormoner, så er der ikke rigtig mere krudt og kapacitet til, at binyrerne kan producere
østrogen til os, så går det ekstra galt. Og der er også rigtig mange kvinder, der oplever, at de går ned med stress i 40'erne. Og meget stress kan også gøre, at vi går tidligt i overgangsalderen. Så stress er et rigtig stort element, når vi snakker overgangsalder, og det er vigtigt at få styr på det. Så er der kropsfedtet. Jamen, det er faktisk en østrogenfabrik, og for lidt eller for meget fedt på kroppen bringer ubalance i hormonbalancen. I kan bare tænke på sådan noget som meget overvægtige mænd. De får man boobs, de får simpelthen bryster, og det er fordi, at deres fedtvæv danner så meget østrogen, at de udvikler brystvæv. Og når vi kommer hen her omkring overgangsalderen, jamen, så er det vigtigt at have en passende mængde fedt på kroppen. Vi skal ikke være for tynde, fordi så har vi for lidt østrogen, og vi skal heller ikke være for tykke, fordi så får vi østrogenoverskud. Og for meget østrogen er, ligesom vi snakkede om før, for lidt og for meget er begge dele galt og gør, at vi får det dårligt. Så er der kosten. Jamen, kosten er meget en kæphest for mig. Og der er en japansk kvinde her, og det er fordi japanske kvinder oplevede indtil for nylig ikke rigtig nogen gener ved overgangsalderen. De stoppede med at menstruere, og det var så det. Ikke nogen hedetur, ikke alle de andre problemer med svingende humør og dårlig søvn og slimhinder og hvad vi ellers normalt forbinder med overgangsalderen. Og det er der selvfølgelig mange, der er gået ind og prøvet at finde ud af, hvad er det, de her japanske kvinder gør, som gør, at de indtil for nylig er sluppet så let igennem overgangsalderen. Det er simpelthen meget langt hen ad vejen deres kost, fordi de spiser rigtig mange planteøstrogener, som er med til at gå ind og balancere hormonbalancen, når der nu sker den der neddrosling af æggestokkene. Og så spiser de jo mange grøntsager og mange fisk, og det er alt sammen råvarer, som er rigtig vigtige for at, kan man sige, holde en god hormonbalance. Og når vi snakker kost, så er blodsukkeret også ufattelig vigtigt. Altså hvis man er i stand til at holde sit blodsukker konstant hen over dagen, så vil man opleve, at de fleste gener i overgangsalderen bliver mindre. Der vil være undtagelser, men det er virkelig det, der sker for de fleste. Og hvis man har et godt, stabilt blodsukker i løbet af dagen, så sover man også typisk bedre om natten. Og det lyder jo egentlig lidt fjollet, men det er ikke desto mindre sandt. Så ved at tilrettelægge sin kost på en god måde, uden at skal være fanatisk, fordi hvem gider at være fanatisk og give afkald på alle de kan man sige, dejlige ting. Det skal stadigvæk være plads til at drikke noget vin og spise noget kage og den slags. Det er ikke på den måde, men og nogle gange kan man egentlig bare fortsætte med at spise det samme, som man hele tiden har gjort, men at spise fødevarene på lidt andre tidspunkter på dagen. Så det behøver ikke at være så frygtelig kompliceret. Så er der motion. Jamen, motion er helt klart vigtigt for vores hormonbalance. Fordi hvis vi får en passende mængde motion, så kan man sige, så normaliserer det alle vores funktioner i kroppen. Og når vi får godt med motion, jamen så kommer vi af med affaldsstofferne, og vi holder vægten på et fornuftigt plan. Det vil sige, at vi har et fornuftigt mængde fedtvæv, og får ikke produceret for lidt eller for meget østrogen kvæg fedtet. Men vi skal heller ikke gå over bord og så bare knokle derudad. Og mange elitesportsfolk, kvinder, de har jo ofte heller ikke nogen menstruation, og det er jo simpelthen fordi, at de presser deres krop for meget. Og så begynder vi at komme ud i en stressfaktor. Den sidste ting, det er den anden sidste, jeg vil nævne i forhold til hormonel ubalance, det er sygdom og medicin, fordi det er simpelthen også med til
at bringe vores krop ud af balance. Og derfor går jeg også næsten altid ind og kigger på, hvad for noget medicin folk tager, fordi ofte er en del af årsagen til de gener, man har, udspringer af medicin. Og der er 117 årsager til, at det er sådan. For eksempel overbelaster medicin stort set altid leveren, fordi at leveren skal afgifte overskudsmedicinen. Og det betyder, og leveren er et afgørende organ for hele hormonbalancen, så derfor er det super, super vigtigt, at leveren er velfungerende, og medicin er med til at overbelaste leveren. Og hvis man for eksempel får hormonbehandling i forbindelse med overgangsalderen, så sætter man jo kroppens egen naturlige regulering ud af drift. Og det gør, at hele balancen bliver forskudt. Sådan noget som antibiotika, det ødelægger jo vores tarmflora. Det dræber jo, kan man sige, bakterierne i kroppen. Og tarmfloren er enormt vigtig for hele ens regulering i kroppen, og specielt afgørende for, at man overhovedet kan udnytte de planteøstrogener, som man måtte spise. Så det vil være lidt afhængigt af, hvad for noget medicin og hvilken sygdom man eventuelt lider af, hvordan det vil spille ind på hormonbalancen. Og for eksempel vil en dårlig fungerende skjoldbruskkirtel, som måske er dårligt fungerende på grund af autoimmunitet, hvor kroppens immunforsvar angriber vores eget væv, det vil ikke kun bringe stofskiftet ud af balance, men også de andre kønshormoner. Så er der påvirkninger udefra. Ja, det er jo enormt svært at kontrollere, fordi vi lever jo der, hvor vi lever, og der er luftforurening, og der er vandforurening, og indeklimaet, malingen afgiver stoffer, vi bruger kosmetik, og vi bruger cremer og shampoo, vi spiser mad med tilsætningsstoffer. Så det er enormt svært at bare sige, jamen jeg vil leve så sundt som muligt. Det er jo et godt skridt på vejen, men lige meget hvad man gør, kan man ikke helt undgå det. Og vi bruger meget østrogenlignende stoffer. Stoffer, der har østrogenlignende effekter, og det kan fx være blødgøre i plastik, ftalater og bisphenol A, som også bliver brugt i forbindelse med lakker, som bliver brugt til at koge til konservesdåser osv. Og det er enormt svært at fuldstændig undgå de her stoffer. Og det man jo også ser i dag, det er, at piger bliver kønsmodne helt ned i 8-årsalderen. Min datter er 8, og der er et par stykker i hendes klasse, som allerede har udviklet bryster. Og det er jo svært 100% at sige, hvad årsagen er, men de fleste forskere er enige om, at det hænger meget sammen med den østrogenpåvirkning, der kommer fra omgivelserne. Og hvad kan man så gøre ved det? Jamen altså, man kan jo prøve at købe økologiske produkter, og Svaner allergimærkede produkter er også med til at sikre, at de her giftstoffer, som det jo er, bliver holdt på et minimum. Og jo mere man selv laver fra bunden af mad, jo mere har man jo også styr på, hvad der er af tilsætningsstoffer i. Så jo mere forarbejdet fødevarer man spiser, jo mere kan man sige, skidt får man i kroppen. Og så vil jeg prøve lige at fortælle jer lidt om de her 3 typer hormoner, som jeg har valgt ud. Altså vores kønshormoner, det er østrogen og progesteron. Vores stresshormoner, som er adrenalin, noradrenalin og kortisol. Og vores stofskiftehormoner, som hedder noget så sexet som T3 og T4. Og jeg vil sådan ligesom prøve at gennemgå dem en af gangen og fortælle lidt om, hvad gør de her hormoner overhovedet ved din krop? Hvorhen i kroppen produceres de? Og hvordan kan man mærke, når der er kommet ubalancer? Hvad er grunden til, at der kommer ubalancer? Og ikke mindst, hvad kan du selv gøre for at genoprette balancen? Og det behøver ikke altid være så kompliceret. Og der er mange ting, som går igen for alle typer hormoner. Og det er jo dejligt, man kan slå flere fluer med et smæk.
Kønshormonerne, østrogen og progesteron, jamen det er jo dem, der giver os vores kvindelighed og forplantningsevne. Det er i hvert fald det, de i første omgang forbindes med. Og de produceres i vores æggestokke, og også i vores binyrer, vores lever og vores fedtvæv. Og de har ikke kun betydning for vores kvindelighed og vores forplantningsevne, de har betydning for en lang række andre funktioner i vores krop. De går ind og påvirker vores nervesystem og dermed også vores humør, og hvorvidt vi udvikler en depression. De har betydning for vores hukommelse, vores koncentrationsevne. Der er lavet forsøg med kvinder, der har fået fjernet livmoderen, hvor man har delt dem ind i 2 grupper, og så har man så givet den ene gruppe østrogen, og den anden har ikke fået østrogen. Og det viser sig, at dem, der får østrogen tilført, de får faktisk en væsentlig forbedret hukommelse og koncentrationsevne. Så er der sundheden af vores knogler og vores led. Der er østrogenreceptorer i vores knogler, og det gør, at østrogenen går ind og påvirker knogledannelsen. Så er der vores hjertekarsystem. Indtil overgangsalderen, så er kvinder meget bedre kørende end mændene med hensyn til blodpropper og overforkalkning og den slags, og det er simpelthen fordi østrogenet beskytter. Når vi så når hen på den anden side af overgangsalderen, hvor vi kører med et lavere niveau af østrogen i vores krop, jamen så er vi meget mere tilbøjelige til at udvikle hjertekarsygdomme, og så når vi op på linje med mændene. Irriterende, men sådan er det. Så er der vores slimhinder, de bliver også meget påvirket. Vores hud, vores hår, hele spændstigheden i vores krop. Og så er der også stofskiftet, som også meget bliver påvirket. Hvis progesteron er med til at, kan man sige, speede stofskiftet op, og østrogen er med til at hæmme stofskiftet. Så hvis man har en ubalance mellem sit østrogen og progesteron, så er det også med til at skabe ubalance i stofskiftet. Og hvordan er det så lige, man kan finde ud af, om man har de her ubalancer? Jamen det kan man simpelthen mærke. Hede og svedeture, de er jo fuldstændig gængse i overgangsalderen. Og det er humørsvingninger også. Vi bliver mere irritable, vi græder lettere. Mange bliver mere nærtagende. Vi kan have problemer med at sove, også fordi vi bliver generet af vores svedeture. Så har vi det med at tage ekstra på, og det er lige på maven. Super irriterende. Vi bliver mere tilbøjelige til at blive angste og få depressioner. Vi bliver trætte. Vores slimhinder bliver tørre, og det påvirker også skeden, og det påvirker vores sexliv. Og vores hukommelse og koncentrationsevne kan komme på en hård prøve. Vores hud rynker mere, den bliver mere uelastisk. Vi taber kalk fra vores knogler. Der er jo en meget større risiko for at udvikle osteoporose, når vi knogleskørhed, når vi når hen på den anden side af overgangsalderen. Og hjertekarsygdommene, som jeg var inde på før, det er også, der stiger risikoen også væsentligt. Og vores stigningen i det dårlige kolesterol er der. Vi får væskeophobning, ødemer, og hovedpine er heller ikke ualmindeligt. Og det er jo en irriterende lang liste af ting, som vi mærker, når der går kluder i vores kønshormoner. Og selvfølgelig skal kroppen i forbindelse med overgangsalderen vende sig til, at man går fra et niveau til et andet niveau. Men som jeg nævnte tidligere, der findes faktisk folkeslag, altså meget i Asien, hvor man faktisk ikke har mærket overgangsalderen, så man kan undgå det. Og det har ikke noget med gener at gøre, fordi når japanske kvinder flytter til Vesten og lever, som vi gør, jamen så får de flest af dem også alle de her problemer. Og hvad er det så, der er årsagen til, at det kan gå så galt? Jamen det er selvfølgelig først og fremmest, at kroppen ændrer sig, og at vores produktion af østrogen og progesteron falder i forbindelse med overgangsalderen. Og så er der den her kærestress. Og den går jo ind og laver meget mere ballade i vores krop i forbindelse med overgangsalderen, end den har gjort tidligere. Vi er simpelthen bare ikke så robuste over for stress mere. Og det er det her med binyrerne, der lige pludselig skal både producere stresshormoner og østrogener. Så vi skal være bedre til at stresse af.
så går vores stofskifte ofte også ned, og det er fordi, at østrogen-progesteron-balancen ryger i forbindelse med overgangsalderen. Typisk så falder typisk falder progesteron før østrogen, og det gør, at stofskiftet går ind og falder. Og så prøver kroppen at kompensere. Den siger, okay, nu får jeg ikke så meget østrogen, som jeg gjorde engang. Jeg må hellere lave noget fedtvæv, fordi fedtet kan lave noget østrogen til mig. Og det er jo igen et resultat af, at kroppen faktisk er rimelig intelligent. Den gør det jo for at hjælpe os, men det er bare super irriterende. Og så er der, hvis vi spiser sådan, at vi spiser mange af de hurtige kulhydrater, så vores blodsukker cykler op og ned. Hvis vi spiser mange af de dårlige fedtstoffer, vi spiser meget forarbejdet mad, drikker for meget kaffe og for meget alkohol, jamen så går det altså galt. Og jeg er slet ikke tilhænger af, at man skal leve på nogen måde helt fanatisk, fordi det bliver det helt klart for kedeligt af. Men det er spørgsmål om at være lidt bevidst om, hvornår man gør hvad, og bestemme sig for, hvad der betyder rigtig meget for en, og så blive ved med at gøre det. Og så de ting, der betyder mindre, dem kan man så vælge fra. Og så er der motion. Jamen, det er rigtig vigtigt at få motion, og det er rigtig vigtigt at få både det, man kalder vægtbærende motion, altså en form for styrketræning. Det kunne bare være yoga, hvor man bruger, kan man sige, sin egen kropsvægt. Det betyder ikke, at man skal pumpe jern og løfte vægte og alt det her. Og så er det også rigtig godt for sved på panden, hvor man ligesom får blodet til at suge rundt i kroppen, og dermed også får udskilt affaldsstofferne fra sin krop. Og så er der alt det her med medicin, og de giftstoffer, man får via sin levevis, hvor man bor, hvad man spiser, går jo ind og kan lave rigtig meget ballade i kroppen. Og som I allerede har været inde på, så er den måde, vi tænker på, og vores adfærd, den måde, vi udtrykker vores tanker på, går også ind og laver og har indflydelse på, hvordan vores hormoner har det. Så hvis vi snakker kønshormoner, hvad kan du så selv gøre for at genoprette balancen, hvis du er kommet derud, hvor det ikke er sjovt længere? Jamen altså, noget af det første, jeg altid anbefaler, det er at få ro på. Reducere stress mest muligt. Og meditation, det er en frygtelig genial måde at gøre det på. Der er jo adskillige videnskabelige studier, der viser, at meditation er i stand til at afstresse kroppen og bringe kortisolniveauet i kroppen ned. Motion er også med til at afstresse kroppen. Men det er bare sådan noget som at hygge sig med nogle ting, man synes er dejlige, hobbies, høre musik, eller hvad der nu end er, der tænder en. Men tænk på at få et eller andet ind i hverdagen, som gør, at der kommer mere ro på. Og så går jeg også meget op i at anbefale, at man spiser planteøstrogener hver dag. Fordi planteøstrogenerne går jo ind og er med til at erstatte nogle af de østrogener, som kroppen ikke selv producerer. Og det er jo en dejlig, genial måde, og simpel måde også at gøre det på. Og det er det, hvor de japanske kvinder er så super gode, og det er bare en helt almindelig del af deres kultur og deres kost. Og så skal du altså holde dit blodsukker stabil. Og det er ikke, fordi det er så kompliceret. Det handler meget om at spise cirka hver 3. time, og sørge for, at hver gang du spiser, så få noget protein, og gerne også noget grønt. Og vi spiser i bund og grund lidt fjollet i vores del af verden, fordi vi spiser rigtig meget protein om aftenen, og meget kulhydrat til morgenmad. Og det er i virkeligheden ret fjollet. Det er vigtigt at få et godt proteinholdigt måltid til morgen, fordi det er med til at holde blodsukkeret stabilt. Så er der rigtig mange kosttilskud og naturmedicin, som kan gå ind og hjælpe og støtte op. Og det er jo en smagssag, hvor meget og hvor længe man har lyst til at tage kosttilskud. Jeg har det sådan, at det ikke nødvendigvis noget, man behøver at gøre hele tiden. Jeg synes, det vigtigste er at få alle de gode ting ind via kosten. Men i en periode, hvor man er kommet helt ud af kurs, der kan det være en rigtig god idé at støtte kroppen med nogle gode kosttilskud og noget naturmedicin. Og altså, der er masser af humle, salvie, fiskeolier, magnesium,
Lidt afhængig af, hvad det handler om, så er der jo forskellige typer naturmedicin, der giver mening. Og så det der med leveren, som er så vigtig for hormonbalancen, jamen det er jo der, hvor alle giftstoffer hobes op. Så hvis man engang imellem lige afgifter sin krop og sit liv, så er man med til at give leveren et boost, så den bedre kan regulere hormonerne. Få noget motion dagligt. Gå ture er en ganske udmærket ting. Så får man også lidt frisk luft og lidt sollys. Hold den slanke linje via motion og kost, uden at det skal være fanatisk. Og så det der med at drage omsorg for sig selv og dække de basale behov. Vi er så meget oppe i hovedet. Det er bare planlægning, og hvad skal vi nu, og sådan noget. Kroppen får ikke rigtig lov at sige, nu er jeg sulten, nu er jeg træt, og der er heller ikke altid plads til det i en hverdag, fordi der er så meget, vi skal nå. Men jo mere man ligesom kan give sig selv lov til at lytte til kroppen, og hvad den har brug for, jo bedre er man til at regulere sine hormoner. Så vil jeg gå videre til stress. Og hvad er det stresshormonerne egentlig gør for os? Jamen, de gør jo os i stand til at overleve. De sætter kroppen i et alarmberedskab, sådan at vi specielt kan sætte benene på nakken eller kæmpe, i hvert fald meget i huleborens tidsalder. Nu har vi knap så meget brug for det mere. Men det jeg vil tale mest om her, det er kortisol, fordi det er langtidsstresshormonet, og det har rigtig, rigtig mange funktioner. Og specielt er det ligesom et mirakelstof, som får alle vores celler til at bare yde deres bedste. Men det undertrykker mange af vores almindelige kropsfunktioner. Men det giver os en fantastisk energi og styrke. Og hvis man har smerter i kroppen, som ofte udspringer af noget betændelse, inflammation, jamen så kan man få meget styr på det ved at tage kortisol som et lægemiddel for eksempel. Det viser jo meget, hvor kraftigt virkende det er. Og det er jo også rigtig smart af kroppen, at det har et stof som kortisol, som i en periode, hvor vi har brug for at komme igennem nogle hurdler, kan få kroppen til at yde max. Men når vi snakker, kan man sige, det at tage kortisol som lægemiddel, så er det nok næst efter kemobehandling noget af det værste, man overhovedet kan gøre for sin krop, hvad angår bivirkninger. Og nu kan jeg tage min egen datter som eksempel her, og nu har hun fået astma og har fået behandling med binyrebarkhormon. Og det er jo frygtelig effektivt, fordi hun har jo fået fuldstændig styr på sine lunger igen. Og man kan sige, ifølge det traditionelle lægesystem, så vil man jo gerne have, at hun fortsætter med at tage det her inhalator med binyrebarkhormon, med kortisol, mange år fremover. Jeg har sådan en helt anden plan med, at vi skal have hende af det og erstatte det med nogle naturlige ting. Og det kan man langt hen ad vejen rigtig godt, rigtig nemt gøre. Det her stress, hvad er det egentlig, det gør ved os? Hvordan mærker vi, at nu er den ved at være gal? Jamen ofte så får vi en følelse af afmagt og mindre værd, når vi er ude i den der langtidsstress. Og hvis du er i overgangsalderen, så er det nærmest givet, at alle gener i forbindelse med overgangsalderen, de bliver forværret. Og det er simpelthen stressen, der går ind og gør det. Men der er mange andre ting. Man bliver jo udbrændt, man bliver totalt træt, får hovedpine, sexlysten forsvinder fuldstændig, mavesår er en helt almindelig konsekvens, fordi hele slimhinden nede i mavesækken forsvinder. Blodtrykket stiger, vi får hjertebanken, vi kan ikke sove, allergier, eksem, depression, stofskiftet går først op, men så går det typisk helt ned. Vores knogler afkalker, vi bliver tykke, og når man især ser, at man bliver tyk på maven, så er det, kan man sige, kortisolen, der går ind for at sikre vores overlevelse, at sætte fedtet på maven. Og blødningsforstyrrelser er også meget almindelige. Og I kan se på hende, den her smukke blå dame, at
De her hormoner bliver produceret af vores binyrer, som er sådan nogle små gevækster, der sidder på toppen af nyrerne. Og hvor er det så lige, de her ubalancer kommer fra? Jamen, stress er jo et kæmpe emne, og man kan sige, der er både indefra kommende stress og udefra kommende stress. Den værste stress er relateret til sociale relationer. Hvis ikke man føler, at man tilhører nogle steder, og det at være udstødt fra et fællesskab, det siges at være den aller værste form for stress. Og det kan man jo bare se på skolebørn, hvor vigtigt det er at være en del af en gruppe. Hvis ikke man er det, så er der meget lidt, der fungerer. Og det her blodsukker, det er igen en del af det. Hvis ikke vi giver kroppen et stabilt blodsukker, så stresser vi kroppen. Fordi hver gang at blodsukkeret går op, så pumper kroppen insulin ud, og så styrtdykker blodsukkeret. Og når det styrtdykker for meget, så tænker kroppen, nu har jeg brug for noget energi. Det går ikke, og så pumper den noget kortisol ud, og så stiger blodsukkeret. Så et ustabilt blodsukker, det vil stå og pumpe på kortisolpumpen hele tiden. Når vi sover dårligt, så vil vi også producere mere stresshormon, hvis vi ikke får nok motion, eller hvis vi får for meget motion. Og igen, så er hele problematikken omkring medicin og giftstoffer jo også en stressfaktor. Og så er der det frygtelig irriterende, at jo ældre vi bliver, jo mere kortisol har vi typisk i kroppen. Koncentrationen af kortisol, den stiger nærmest proportionalt med vores alder. Og det hænger meget sammen med, at jo ældre vi bliver, jo langsommere forløber processerne i kroppen. Det vil sige, at vi er ikke gode til at komme af med den kortisol, som vi producerer, og dermed så ophobes den. Så det handler jo om at komme af med den her overskudskortisol, og det findes der flere måder, man kan gøre på. Og det kommer jeg ind på lige om et øjeblik. Så er der vores tanker og vores adfærd. Jamen, altså hvis vi opfatter verden som et farligt sted fyldt med trusler, så vil vi generelt give vores krop mere stress. Og hvis vi lever ud fra en ulyst, hvor vi hele tiden presser os til at gøre ting, vi ikke har lyst til, jamen så dur det ikke. I hvert fald ikke længe ad gangen. Og se, hvad kan vi så gøre? Og her kommer meditation ind igen, eller en anden form for afslapningsteknik. Fordi når vi mediterer, så er vi også med til at bringe koncentrationen, kortisolniveauet ned i vores krop. Og det har bare så vidtrækkende konsekvenser. Men hvad end man kan gøre, som gør, at man får slappet af, er vigtigt. Det kan være svært at komme ind i en meditationsrutine, det må jeg selv sige. Jeg ryger ind og ud af det. Og i de perioder, hvor jeg mediterer, der har jeg det så meget bedre end de perioder, hvor jeg ikke får taget mig sammen. Men jeg kan simpelthen bare anbefale det, og der kan fås guidede meditations CD'er, der findes apps på telefonerne med meditationer, og der findes bøger, og det behøver ikke at være særlig kompliceret. Så er der motion. Jamen få noget daglig motion, gerne hvor der kommer sved på panden. En frisk gåtur gør underværker. Og så har vi blodsukkeret igen. Så I kan godt se, der er mange ting, der går igen. Meditation, motion, blodsukker, det er simpelthen meget stabiliserende på vores krop i det hele taget. Så er der kosttilskud. Jamen for eksempel masser af C-vitamin er med til at bringe kortisolniveauet i kroppen ned. Så bare det at spise nogle gram C-vitamin om dagen er med til at bringe kortisolniveauet ned. Og så prøv at gå igennem dit liv, din hverdag og finde ud af, hvad pokker der stresser mest, og se på, hvad kan du egentlig ændre til. Og nogle gange handler det også om at ændre indstilling til det, fordi nogle gange kan man godt, når man først begynder at analysere det og tænke over det, tænke, hvorfor pokker skal jeg gå og hisse mig op over et eller andet. Og så der er meget vundet ved at sætte sig ned og prøve at tænke tingene igennem og sætte tid af til det.
Og så er det igen det her med adfærd. Jamen, det handler om at få din power tilbage. Og det handler meget om at finde ind til ens kerne, finde ind til ens personlighed, og finde ud af, hvad er jeg for en størrelse, og hvor er det, at jeg trives og er i flow, og det man holder af at gøre, det er også typisk det, man er god til at gøre. Og det er ikke altid, at verden er så simpel, at man bare kan sige, nu vil jeg have et andet job, og nu vil jeg lave det, jeg bare synes, det er fedt. Men nogle gange kan man også, jeg coacher tit folk til at prøve at finde ud af, hvad er det, der er, de synes, der er kernen i deres liv. Hvad er det, de synes, der er sjovt? Og jeg coachede blandt andet en fyr, og han fandt ud af, at det at være kreativ i sin hverdag, det var simpelthen for ham altafgørende for at have det godt. Og han har været i det samme job i mange år, og han var egentlig ganske demotiveret og træt af sit job. Men da han så fik den der nye viden og lys på det der med, jamen det er kreativiteten, der tænder mig, det er det, jeg synes, der er sjovt, så begyndte han at tænke på, jamen i det job, jeg allerede har, kan jeg der prøve at udtrykke min kreativitet lidt mere. Og han gjorde i praksis det, at han gik ind og talte med sin chef, og de blev enige om, at han fik lov til at få nogle frihedsgrader til at gøre tingene på en mere kreativ måde. Så han behøvede ikke at skifte job. Han kunne godt ved at, kan man sige, have en anden indfaldsvinkel til sit eksisterende job, få udtrykt sin egen personlighed på en helt anden måde. Så det er det der med at prøve at finde ud af, hvad er jeg for en fisk, og hvordan er det, jeg lige bruger mig selv bedst muligt, sådan at jeg har det godt. Ja. Så er det stofskiftehormonerne, det handler om. Og de bliver produceret op i halsen. Der sidder sådan en kirtel lige der ved adamsæblet. I kan se på hende her. Den blå dame, der er sådan rød. Det ligner lidt en sommerfugl oppe i halsen. Og det er simpelthen der, hvor stofskiftehormoner bliver produceret. Og de hedder T3 og T4. Og man kan sige, overordnet så styrer de processerne i vores krop, og det giver os en masse vitalitet og energi, når de er i en god balance. Og de spiller ind på, kan man sige, der er sådan et hormonhierarki. Så vi har først, kan man sige, øverst op i hjernen med hypotalamus og hypofysen, og som går ned, og så har vi så skjoldbruskkirtlen og binyrerne, og så har vi kønshormonerne. Så de er ret højt oppe i systemet, de her stofskiftehormoner, og de har en stor effekt på resten af hormonerne. Så det er vigtigt, at de er i balance. Undskyld, mit kabel er hoppet ud, jeg skal lige have det sætte ind. Sådan. Men hvad så, når vores stofskifte kommer i ubalance? Og her har jeg fokuseret på nedsat stofskifte, fordi det er det, de fleste kæmper med. Og det første tegn er jo nærmest, at vi tager på i vægt. Altså min egen historie fra starten af det her foredrag, hvor jeg fra og altid har været sådan et lille nips, blev relativt buttet, og simpelthen ikke kunne komme af med min vægt lige meget, hvad pokker jeg gjorde. Jamen det hang jo sammen med nedsat stofskifte. Og man bliver træt, og der kommer sådan ligesom en træghed i kroppen. Man fryser meget lettere, og man får smerter i muskler og ledene, og man kan ikke koncentrere sig, og man kan ikke huske. Og ødemer og dårlig hukommelse er også en stor del af det. Forstoppelse, typisk. Stemmen kan ændre sig, og det kan gå begge veje, men typisk bliver den dybere. Håret kan begynde at falde af, og pulsen bliver også meget typisk langsommere. Og man behøver ikke at have alle de her symptomer, og det gør man jo for den sags skyld ikke for nogle af de her hormonsystemer. Man behøver ikke at opleve alle symptomerne, men man oplever typisk nogle af dem. Og man behøver slet ikke at være diagnosticeret med et lavt stofskifte for at opleve de her ting. Der går rigtig, rigtig mange rundt, som har et nedsat stofskifte, men de ved det ikke. Og hvis man får taget blodprøver hos lægen for at teste stofskiftet,
så er normalområdet kæmpestort, og man kan sagtens have tal, der falder inden for normalområdet, men ligger i yderkanten. Og så vil man jo have det, der bliver kaldt et subklinisk lavt stofskifte. Og det giver symptomerne alligevel. Og når man får taget blodprøver i relation til stofskifte, så handler det også meget på, lige præcis hvornår man får taget de der blodprøver, fordi de her hormoner, de svinger hen over dagen. Så mange går rundt og har et nedsat stofskifte, uden at de ved det. Og det har en kaskade af virkninger for hele kroppen. Og når vi når hen omkring 50-årsalderen, så stiger andelen af mennesker, der har et nedsat stofskifte, helt markant. Og hvorfor er det går så galt med vores stofskifte? Jamen, i dag er stress så afgjort hovedårsagen. Og det er simpelthen fordi, at den der kortisol, som vi lige har talt så meget om, den nedsætter simpelthen funktionen af vores skjoldbruskkirtel. Der findes selvfølgelig også andre årsager, men det er i hvert fald mange gange et rigtig godt sted at starte med at kigge. Der er også overgangsalderen, som vi har været inde på, hvor man kan sige, at østrogen går ind og hæmmer stofskiftet, og progesteron speeder det op. Så hvis når den balance kommer for meget ud af trit, så går det ud over stofskiftet. Det der med at handle i livet og opfylde sine egne behov, er også afgørende. Og så er der hele autoimmune sygdomme, hvor kroppen angriber sig selv. Det er meget almindeligt for stofskiftesygdomme, at det er simpelthen vores eget immunforsvar, der går ind og nedbryder vores skjoldbruskkirtel, og dermed ødelægger stofskiftet. Så er der overvægt, og kræft kan også være en årsag. Og hvad kan du selv gøre? Jamen, her har jeg ligesom valgt at fokusere meget på det der med vores tanker og vores adfærd, fordi jeg oplever fra min dagligdag, min praksis, at mange af de kvinder, jeg ser, der er en del af årsagen skal findes i det, at de er sådan nogle enorme, opoffrende, hjælpende kvinder, der glemmer sig selv fuldstændig. Og det er lidt det der med, at når man ikke reagerer på sine egne følelser og behov, men på alle andres, så er det ofte, at skjoldbruskkirtlen funktion der går kug i det. Og også det der med, at når man sætter en masse ting i gang, men der er så meget knald på, at man ikke får afsluttet ting. Det er også med til at, kan man sige, bringe ubalance. Så vi skal fokusere på os selv, uden at være sådan super egoist, og det er ikke det, det handler om, men meget det der med at se på, hvad er det lige, der er vigtigt for mig, og hvordan udtrykker jeg mine behov i mine handlinger i hverdagen. Og så få afsluttet nogle af de ting, som vi sætter i gang. Det er alt sammen med til at styrke vores stofskifte. Så vær ikke bange for at stå ved dine egne værdier og dine behov. Og det er jo også først, når man har opfyldt sine egne behov, at man for alvor, kan man sige, kan gå ud og hjælpe andre, fordi så er man jo i balance. Man kan booste stofskiftet også meget ved hjælp af kosttilskud og naturmedicin. Og jeg giver tit folk sådan en kombo af kosttilskud, som nærer skjoldbruskkirtlen. Og hvis den kombo, den går ind og styrker stofskiftet, så er det jo et tegn på, at den har været i ubalance. Fordi det er så upålideligt med de der blodprøver, medmindre man virkelig har et lavt stofskifte. Hvis man bare ligger med et lettere nedsat stofskifte, så hvis man tager sådan en god kombo af B-vitaminer, zink, selen, tyrosine, en urt, der hedder ashwagandha, er også rigtig god. Hvis det går ind og ligesom løfter en, så har det været et tegn på, at stofskiftet har været lavt, og så kan man egentlig meget let komme tilbage på sporet igen. Og man kan også bede at spise fornuftigt igen. Det her giver blodsukker.
Det her kære blodsukker betyder også uendelig meget for stofskiftet, fordi et svingende blodsukker har noget at gøre med kortisolen, som jo har noget at gøre med, at kortisolen går ind og hæmmer stofskiftet, og motion ligeledes. Og det er jo så dejligt, synes jeg, at man faktisk kan gøre så meget. Men i nogle tilfælde er det bare nødvendigt med medicin, og det skal man også have respekt for, og specielt når vi snakker stofskifte, så er der bare, altså stofskifte er så vigtigt, at hvis man har et lavt stofskifte, jamen så skal man på medicin og have tilført ekstra hormoner udefra. Men selvom man er på medicin, så er der stadigvæk en del ting, man kan gøre naturligt for at støtte op omkring stofskiftet, fordi i Danmark er det sådan, at hvis man får medicin, så er det typisk T4'en, man får. Nu er der godt nok blevet åbnet mulighed for, at man også kan få T3. Men det er faktisk T3'en, der er den mest potente form for hormon. Så når man får for eksempel medicin i form af T4, så for at man opnår velvære og en normalisering af kroppens funktioner, så kræver det, at det her T4 bliver omsat til T3. Og det sker i leveren. Og hvis leveren nu ikke fungerer ordentligt, jamen så sker den der omsætning ikke, og så har vi balladen. Så selvom man er på medicin, så er der faktisk rigtig mange ting, man kan gøre for at få det endnu bedre. Fordi der er også mange, der er på medicin, som selvom de er på medicin, ikke engang har det særlig godt. Så i praksis, hvad handler det så om? Jamen, i min verden, der handler det meget om at se på kroppen som en helhed. Lave en holistisk vurdering af alle de her ubalancer, fordi, som jeg håber, I har fået et indtryk af, så hænger det hele enormt meget sammen. Og det er nok det, jeg har mest imod i det traditionelle system, at der er der en specialist i det ene, og en specialist i det andet, og en specialist i det tredje, og der er ikke rigtig nogen, der ser på helheden i det. Og det synes jeg, man bliver nødt til, hvis man skal komme tilbage på sporet. Og så handler det jo selvfølgelig meget om at finde ud af, jamen hvad er årsagerne, eller årsagen. Og der er vi jo alle sammen forskellige. Der går jeg meget ind i noget, jeg kalder kroppens unikke plejepunkter, og finde ud af, altså, du er skruet sammen på den måde. For dig har du nogle sundhedstemaer. Du har måske en lever, der er lidt sværere end normalt, og for nogle andre er det et andet sted i kroppen. Og tit der, hvor man har nogle unikke plejepunkter, det vil sige nogle steder i kroppen, hvor kroppen har ekstra brug for pleje. Det er tit der, man skal finde årsagen til, når der kommer ubalancer. Og så handler det meget om at lave en realistisk handlingsplan, som tager udgangspunkt i den måde, vi i forvejen lever på. Fordi det kan jo ikke hjælpe noget, det bliver alt for besværligt. Det skal være til at håndtere, fordi ellers så gør vi det jo bare ikke. Men først og fremmest det der med at komme ind til roden af problemet. Fordi ellers så bliver det jo bare lappeløsninger, og det holder jo ikke. Det holder på ingen måde i længden. Ja. Men jeg håber, at ikke at jeg synes, at det har været alt for langhåret, for jeg ved godt, at det bliver. Jeg kan så godt lide at forstå, hvordan tingene hænger sammen, og jeg ved, at jeg kan godt have tendens til at gå lidt meget i detaljer med tingene. Men jeg håber meget, at I har fået en idé om, hvordan de her hormoner spiller sammen, og fået nogle fif til, hvad I kan gøre. Og det allervæsentligste, synes jeg, det er det der med, at alt hvad vi mærker i vores krop, skal vi lytte til, fordi det er kroppen, der forsøger at fortælle os et eller andet. Jamen, når vi har hedeture, jamen, så er det fordi, at der er noget kuk med vores kønshormoner. Hvis vi taber hår, jamen, så er det tit noget med stofskiftet. Og der er nogle af symptomerne, der er de samme for alle hormonsystemerne, men så må man jo gå ind og grave lidt dybere i det, for at finde ud af, hvad pokker det er, det handler om. Fordi du skal handle på den information, din krop giver dig, fordi hvis ikke vi gør det, så går vi hen og bliver syge. Og du kan bare prøve at forestille dig, hvordan dit liv vil se ud om nogle år, hvis ikke du tager hånd om det, som din krop forsøger at fortælle dig lige nu.
Fordi så går det jo bare hen og kan man sige, bliver værre og udvikler sig. Så gør dig selv den tjeneste at mærke efter og tage ansvar for dit liv. Jeg gør faktisk selv tit det, at når jeg står under bruseren om morgenen, så går jeg sådan lidt ind i kroppen og tænker, hvordan er det lige, jeg har det nu, og hvor gør det ondt, og hvordan føles det her og der alle vegne. Det er blevet sådan ligesom en lille vane, jeg har, og det er egentlig meget godt for ligesom at minde sig selv om at mærke efter. Fordi de fleste af os er meget oppe i hovedet hele dagen, fordi det er ligesom den måde, vi lever på. Hvis du har lyst, så har du efter det her foredrag en mulighed for at få en gratis afklarende hormonkonsultation med mig. Og der er formålet simpelthen at finde frem til, hvad for en behandling, der kunne passe bedst til dig. Når jeg lukker ned for det her foredrag, så skulle der meget gerne, hvis teknikken ellers virker, så skulle der gerne poppe sådan et skema op, som du kan udfylde, hvis du har lyst til det. Lidt afhængig af, hvor mange der kunne finde på at sende sådan en ansøgning afsted, så udvælger jeg cirka 10, som får en gratis konsultation. Jeg sender også umiddelbart, jeg ved ikke om det bliver i aften eller i morgen, der sender jeg en mail ud med et link til I kan lytte til det her foredrag igen. Og sammen med linket til at genhøre foredraget, der sender jeg også lige et link til det her, den her ansøgning om at få sådan en hormonkonsultation. Det kommer med i den samme mail. Og hvis du i øvrigt har nogle spørgsmål, eller har problemer med at få fat på skemaet, så send mig en mail. Det er inger@ingerforbes.dk. Den er også på min hjemmeside. Og så vil jeg ellers sige rigtig mange tak for jeres opmærksomhed, og fordi I havde lyst til at lytte med. Og jeg håber virkelig, at I har fået noget med jer i aften, og at vi ses eller høres ved en anden gang, enten i cyberspace eller måske i den virkelige verden. Så fortsat rigtig god aften, og mange tak for nu.